Velkommen til Drive Green TV, kanalen om elbiler, grøn transport, forskning og nye tendenser. I dag skal vi se nærmere på en af de elbiler, der har været på markedet en del år, men som nu er kommet i en ny og opdateret version. BMW i3. Der er efterhånden gået 5 år siden vi første gang så BMW i3 på de danske veje, og er den stadigvæk relevant? Det finder vi ud af i dagens test. Denne episode kommer til at handle om bybiler og den rolle, de kan spille i den grønne omstilling. Ja, for selvom det er rigtig rart at kunne køre langt på en enkelt opladning, så er det alligevel de små, korte ture med mange opbremsninger og mange accelerationer, som virkelig sviner. Vi tager en tur til Aalborg og snakker med en trafikforsker om potentialet i at få flyttet den tætte bykørsel fra fossildrift over til eldrift. En af de byer, der sætter barren højt herhjemme, er Aarhus. Deres målsætning er faktisk, at de skal være CO2-neutrale i 2030. Det er allerede om 11 år. Vi har mødt borgmester Jakob Bundsgaard og spurgt ham, hvordan de har tænkt sig at få flere elbiler ud på vejene i den jyske hovedstad. Men inden vi går i gang med dagens program, så husk, at du skal trykke på abonner hernede foran Ole. Så holder vi dig opdateret med nye videoer fra Drive Green TV. Og lad os så komme i gang. Lad os så komme i gang. Det her om bag mig, det er BMW i3. Det var en af de oprindelige elektriske små mini-bybiler. Den kom tilbage i 2014, og allerede dengang var det den opsigt, som den stadig gør nu. Det var tydeligt, og er tydeligt, at det der var en bil fra og til fremtiden. Den nye udgave af BMW i3 hedder 120 står for ampere-timer. Det er en lidt spøjs betegnelse, som BMW har valgt at bruge, men det betyder, at batterierne er på 42,2 kWh. Det giver en officiel rækkevidde på 310 km, men som vi ser på senere, er det lidt optimistisk. For øjeblikket sælger BMW bilerne inklusiv Clever Unlimited abonnement i 3 år, det vil sige ubegrænset opladning på Clevers ladenetværk i Danmark, Nordtyskland og Sverige, plus en ladeboks, du kan sætte op derhjemme, i sommerhuset, i parkeringskælderen eller hvor du helst vil have den. Det her, det er ikke en lynhurtig elracerbil. Den er kvik nok til at komme fra land, men det er ikke nogen Tesla-racer. Det skal det heller ikke være. Det her, det er en bybil. Og det er en civiliseret bybil. Det er en bybil, som kun BMW kan lave den. Hvis vi starter hernede, den har sådan det der klassiske, lidt skulende BMW-udtryk med lygterne. Men når vi så ændrer perspektivet en lille smule, så kan man se, at i virkeligheden så er det sådan en lidt snubnæset, højbenet bil. Det her, det er en rigtig BMW, og der er kælet for detaljerne. For eksempel, hvis vi nu kigger på logoet her, bare for at tage et eksempel. Det, er jo ikke, altså, det har ikke nogen praktisk betydning, men det er jo ikke bare et stykke metal, der er smækket på. Det er ikke bare et klistermærke, det er simpelthen bygget op i lag. Det er stylet, det er lækkert, det ser godt ud, og det fungerer også godt. Herinde, vi tager lige den her papkasse med et ladekabel ud. Den skal vi ikke bruge, ikke lige nu. Herinde der er der plads til 260 liter. Det lyder måske ikke er så meget, og det er fordi det ikke er så meget. Det her, det er ikke en bil, som man bruger, når hifterkollektivet skal flytte fra den ene villa i Risskov til den anden. Men du kan godt få nogle indkøbsposer ind, og du kan sikkert også godt få en enkelt eller to sådan nogle håndbagagekufferter ind. Men det er ikke en bil til at transportere mange ting i bagagerummet. Hvad så med spagnum? Jeg tror, du kan få 160 liter spagnum ind. Godt. Fordi det er jo noget, de fleste kan sammenligne med. Det er noget, de fleste kan få sig til. Men spørgsmålet er, hvor du så vil køre hen med det. Altså, du skal ikke køre det ret langt, men det vender vi også tilbage til. Heromme over højre bagdæk, der sidder ladestikkene. Øverst har vi et type 2 stik, og nedenunder har vi den lille udvidelse her, så vi kan hurtigt lade. Den kan dog ikke lade med 100 kW, den kan maksimalt lade med 50 kW. Men fordi de batterier, den kører rundt med, er 42 kW, så er det ikke et kæmpestort problem. Du kan lade den op fra 0 til 80% på 45 minutter med en hurtiglader. Så det er til at have med at gøre. Men er det en todørsbil? Den ser sådan lidt mystisk ud. Det ligner en todørsbil, det er det ikke. Lad os prøve at se. Døren her ser jo rimelig almindelig ud. Det er det også, der sidder et håndtag, og det er vejen ind i bilen. Det er simpelthen gennem det her, som hedder fordøren. Alright. Prøv lige at komme herom en gang. Du skal lige prøve at se. Jeg kommer nu. Ja, den her bil, den er utrolig letvægt. Altså, den har selvfølgelig en aluminiumsramme, men ellers er den lavet af kulstof. Og så er den lavet i høj grad af genbrugsmaterialer. Det her for eksempel, som ligner plastik, det er ikke plastik. Det er plantefiber, noget der hedder kenaffiber. Det er sådan en hampeplante, som man udvinder fibre af. Og det er simpelthen det, der går igen i bilen. Derudover så er bilen 95% genanvendelig. Altså når bilen engang ikke skal være bil mere, så kan 95% af den indgå i en anden bil eller noget andet.
Formentlig dog undtaget batterierne. Det er nok en anden historie. Men udover det, godt gået af BMW. Lille ekstra krølle på halen. I produktionen af den her bil, der bruger man alternative, bæredygtige energiformer. Det er sgu da meget godt gået. Ja. Men det var bagsædet, vi kom fra. Ja. De har glemt noget. Hvor kommer den? Man kommer ind her. Det er sådan en, jeg ved ikke om man kalder det her for en selvmordsdør. Men det er i hvert fald, det er jo adgangen bag til. Man kan sige, det er jo meget smart, fordi hvis du ikke havde haft nogen bagdør, så skal du til at tage det her sæde frem og klatre ind og sådan noget. Det vil, prøv at se på lidt plads. Altså, du skulle virkelig være ualmindelig Twiggy-tynd for at komme ind her. Så det giver faktisk, du behøver ikke engang at trække sædet frem. Du kan sagtens klatre ind og være her. Og når man så er herinde, så er der er egentlig okay plads for sådan et bagsæde. Altså 2x2 meter lige til den stramme side, men hvis, lad os sige 2x1,75, så burde det ikke være noget problem. Til gengæld, så er det her altså ikke en familiebil. Der er 2 bagsæder, ikke 3. Prøv at komme ind og se her i midten. Der er ikke noget centerbagsæde. Der er i stedet for bare en kopholder, så man kan have sin store kop økologiske kaffe til at stå. Så det vil sige, at hvis man er 5, der skal afsted, så skal den 5. mand sidde i kopholderen. Ja. Og det er ikke bare ydmygende, det er faktisk også ulovligt. Så det skal man ikke gøre. Og så er der ført en anden ting ved de bagsæder her. Nu prøver jeg lige at lukke døren. I den her bil, der er der soltag. Det er ekstra udstyr. Hvis ikke det soltag havde været der, så havde det været en meget mørk, næsten grotteagtig oplevelse af stedet herovre. Jeg ved godt, at vi har et stort vindue her, men det mørke interiør, den meget tætte plads, gør, at det vil ikke være en ubetinget fornøjelse at skulle køre langt i den her. Den anden lille ting, som er måske en anelse upraktisk, det er jo hele midterstolpen, man tager ud, når man åbner døren. Og midterstolpen, det er også der, hvor sikkerhedsselen til førerpladsen sidder. Så det vil sige, altså, du kan ikke lukke op til bagsædet, uden at du skal lukke fordøren op og have sikkerhedsselen af. Det er en lille smule praktisk. Det er prisen. Det er prisen. Nå, når vi så sætter os indenfor i bilen her, så er der et ord, som beskriver det rigtig godt. Det her, det er kvalitet. Det kan godt være, at bilen primært er bygget af genanvendelige materialer, og ting skal jo genbruges. Men det føles absolut som premium class fra fineren heroppe, og fiberne her føles godt. Det hele lyder godt. Når man lukker døren, så lyder den som en BMW skal lyde. Det her Kenaf-fiber fylder en del, men det er behageligt at se på. Det giver en god akustik herinde. Og prøv lige at se, hvor langt det er ud til enden af forruden. Det giver også en ekstra en fornemmelse af rummelighed og luft, og gør, at bilen er rar at være i. Der er selvfølgelig lige en lille ulempe. I går der skulle jeg lige ind og købe ind på vejen hjem, og så skulle jeg lige sætte p-skiven. Altså man skal nærmest kravle henover. Passageren for at ud og gå rampen. Jeg var lige ved at trække skulderen ned. Jeg synes, når det er så langt derude, så burde BMW måske overveje at sælge den her bil med sådan en soldrevet p-skive som standard. Det var bare et lille fif. Når man skal sådan en BMW her ud og trille, så er det jo selvfølgelig ikke noget med, at man skal sætte en nøgle i og sådan noget. Det er jo vant til, det skal man ikke. Heroppe sidder der lille på den her knogle her. Det er simpelthen gearvælgeren. Det er også her, man trykker start og stop. Og start og stop sidder her. Trykker lige på bremsen. I modsat mange andre elbiler, så er det ikke sådan, den suser ikke afsted, når man trykker på speederen. Den er faktisk meget sådan civiliseret, stille og roligt. Altså man skal speederen et stykke ned, før den sådan rigtig begynder at tage ved. Det er ikke fordi den ikke kan tage ved, men det er meget rart. Den er ikke sådan den drøner ikke afsted, så snart man overhovedet tænker på, at man skal til at køre. Det er meget fedt. Da BMW lancerede den første i3, var rækkevidden et stort problem. Derfor kunne man købe en udgave med en range extender, en lille benzinmotor fra en motorcykel, som kunne lave mere strøm til bilen. Det var en god idé dengang, men ikke særlig energieffektivt. Og i den nye udgave er det heller ikke længere en mulighed. Men selvom rækkevidden er forbedret, er BMW i3 på ingen måde den bedste i klassen på det punkt. Hvis man regner med, at man skal bruge den her bil til at køre langt i, lange stræk, så kommer man til at få et issue med rækkevidden. Hvis man kører pænt, så kan man nok få 230-250 km ud af den. Det er altså bare ikke ret meget.
Men spørgsmålet er jo så, hvor meget det betyder, fordi det er en bybil. Den er lavet til, at du kører små ture i byen. Så det vil sige, at i virkeligheden, så er det måske ikke et kæmpestort problem, at rækkevidden ikke er længere. Hvis ens aktionsradius er de der, lad os sige, par 100 km, hvor du så har 3 kvarter, du kan sætte til side til at lade op midtvejs, så er det altså ikke. Så er det heller ikke værre. Altså, så kan man absolut planlægge sig ud af det. Mm-hmm. Jakob, jeg har åbnet soltaget. Det er da for fedt, at der er sådan et. Ja, det er jo sådan et Targa-tag i virkeligheden, med en sprosse ned midt imellem. Det er en fed ting. Det er noget, som er med, fordi at det her det er sådan den top-spækkede udgave. Det kommer den, der hedder i320 Charge. Så kommer den Charge Plus. Og så er der en Charge Professional. Og Professional, det er den, vi kører i her. Og det vil sige, at der udover at der er soltag, glastag, glas-soltag elektrisk, så er der Harman Kardon lydanlæg. Og så er der hele den her BMW Interieur Suite, som altså består af lækre materialer over det hele. Men det betyder så også, at prisen den koster 379.000 kroner. Au. Lidt dyr bybil. Lidt dyr for en bybil. Lidt dyr for en bil nummer 2. Og man skal lige huske, at den Kia De Niro, som vi kørte i sidste uge, den koster det samme i den top spækkede udgave. Og den har altså dobbelt så lang rækkevidde og oceaner af plads. Nogen vil sige, at den her har mere klasse. Man kan vel næsten sige, at den her er på vej mod sådan en livsstilsbil også. Jamen, er det ikke en livsstilsbil? Det synes jeg. Det synes vi. Ja, det gør vi. Det er det jo. Så prøv lige at se, altså det her dashboard, det er jo lækkert. Altså, det er jo ikke fordi, det er sådan specielt funktionelt. Der er masser af steder, hvor der kommer til at ligge støv. Og man får lyst til at flytte ind med potteplanter også. Jamen det gør man. Altså, det er næsten som at sidde i en lille bitte dagligstue. Bytrafik er lig med mange stop og korte accelerationer, køkørsel, tomgang osv. Alt sammen noget, som elbiler er rigtig gode til, og som fossilbiler er utroligt dårlige til. Ja, men hvor stort er problemet egentlig, og kan en bil som BMW i3 være med til at løse problemet på længere sigt? Vi tager en tur til Aalborg Universitet og spørger trafikforsker Christian Reinau. Det her det handler jo om bybiler. Biler, som er tænkt som at være et supplement til måske offentlig transport ind i byen, altså en grønnere måde at komme omkring på. Giver det overhovedet mening at tænke elbiler ind i sådan en bytransportkontekst? Det gør det jo helt sikkert. For man kan sige, når man ser transport i byen i dag, og de problemer, man står overfor, så er det trængsel, det er forurening, det er støj, og det er uheld. Og især forurening inde i byer, hvor vi har en masse biler, der kører i dag, og brænder diesel af, brænder benzin af, det er ikke særlig godt for bymiljøet. Så hvis man får nogle elbiler ind og kører i stedet for benzin- eller dieselbiler, jamen så er det godt for bymiljøet, og det er en rigtig stor gevinst i dag. Hvad er det for nogle typer transport, som sviner mest ind i byen? Jamen det er jo personbiler. Hvis vi ser på det globale, eller de samlede emissionstal i EU, så 27% det kommer fra transportsektoren. Personbiler, det er cirka 58% af det. Så det vil sige, cirka halvdelen, lidt over halvdelen af emissionerne fra vejen, det kommer fra biler. Og rigtig mange af dem, de kører i byerne. Så det er jo selvfølgelig et problem. Men er sådan en lille elbil, som har en kort rækkevidde, altså giver det mening som en løsning på det problem? Både og. For man kan sige, på den ene side, det er rigtig godt, hvis vi fik skiftet nogle af de benzinbiler, der kommer ind i byen i dag, ud med elbiler. Og vi ved, der bliver solgt rigtig mange små mikrobiler i dag. Så folk, der kører i byen, og kun kører i byen. Og der er det selvfølgelig en fordel. Hvis de kunne køre en elbil i stedet for en benzin- eller dieselbil, så er det godt. Der, hvor det kan blive lidt mere kompliceret billede, det er, hvis man ser på, jamen, hvad er det for nogle dynamikker, der sker. Fordi man kan jo ikke gå ud fra, at bare fordi man selv er en elbil, så bliver der en benzinbil mindre på vejene. Det kunne også godt være, at vedkommende kører i bilen, kørt på en cykel før, eller sad i en bus før. Og så hjælper det måske ikke så meget på regnskabet. Så begynder det måske i stedet for at blive lidt mere kompliceret, fordi hvad nu hvis vi begynder at flytte folk fra cykler eller fra offentlig transport over i elbiler, så får de pludselig flere biler i byerne også. Og så får vi endnu mere problemer med trængsel og uheld i byerne. Så det jeg hører dig sige, det er, at det er godt, hvis det er et skift fra en benzin til en el, men det er ikke så godt, hvis man tager en person ud af en metro eller af en cykel. Præcis. Et af incitamenterne for at tage offentlig transport, det er netop også, at det er godt for miljøet. Der er mange, der gerne vil gøre en indsats for miljøet, og derfor vælger de offentlig transport frem for en bil.
Men hvis man nu boede for eksempel uden for Aarhus og arbejdede i centrum af Aarhus i dag og tog offentransport, fordi man vil gerne gøre noget for miljøet, jamen hvis alternativet er, at man kan få en elbil, jamen så kan man lige så godt tage en elbil, for det er også godt for miljøet. Men det er jo stadig ikke en bil med i Aarhus hver eneste dag. Og det er jo den dynamik, der kan være farlig på sigt. Trods sin alder har BMW i3 stadig et moderne, urbant og venligt udtryk, der passer godt ind i storbyen. Selvom vi savnede en blind vinkelalarm i sidespejlene, hjælper sikkerhedsudstyret godt med til at passe på både bilens passagerer og de omgivende trafikanter. Prøv at kigge ind på skærmen der. Så er der et punkt der. Frontkollisionsadvarsel og personadvarsel. Den holder simpelthen øje med, om der var mennesker, der skulle løbe ud foran os her. Om der er en eller anden fumlegænger, som træder ud foran bilen. Nej, okay. Det er sådan noget, man ikke tester her. Det er ikke det. Man tager BMW's ord for det. Men det, den gør, det er, at den holder hele tiden øje med dine omgivelser. Og hvis der er en, der træder ud foran bilen, så bremser den op. Det virker fra 10 til 60 km i timen. Mm-hmm. Og hvis du ikke kører alt for hurtigt, så vil den altså bringe bilen fuldstændig til standsning. Og hvis den ikke kan det, så bremser den bare så meget ned, den kan for at mindske en eventuel kollisionsskade så meget som muligt. Mm-hmm. Så den passer godt på os. Selvom BMW i3 tydeligvis er en bybil, kan man godt bruge den til at komme fra den ene by til den anden. Og på motorvejen følger den også godt med. Den adaptive fartkontrol fungerer udmærket, og de meget behagelige sæder kan man sagtens holde ud og køre langt i. Men det er en høj bil, og den er en lille smule vindfølsom, synes jeg, hvis det blæser. Hvis du, lad os sige, du går ud i forholdsvis kraftig blæst, du er på vej over Storebæltsbroen, eller du overhælder en lastbil, så rykker det lidt i bilen. Mm. Altså det gør, det kommer lige sådan lidt. Ikke så meget, så du bliver bange og begynder at skrige, men det er nok til det sådan, lidt ubehageligt. Lille smule ubehageligt, men ikke noget, som skal afholde en fra at købe bilen, hvis man gerne vil have. Men den er en lille smule vindfølsom. Men der, hvor bilen virkelig kommer til sin ret, det er herinde som elegant bybil, som er let at komme rundt i, og som ser hamrende godt ud. Jeg er nødt til at give dig ret. Den passer vældig godt ind. Ja. Så overhælder vi et el-løbehjul. Og er det fint, ikke? Den passer lige ind her. Landets næststørste by, Aarhus, har ambition om at blive CO2-neutral i 2030. Det er allerede om 11 år. Vi trodsede myldretiden i Aarhus Midtby og mødtes med borgmester Jakob Bundsgaard for at høre, om Aarhus virkelig er Danish for Progress, når det kommer til elbiler. Aarhus er en ambitiøs by på klimaområdet. I vil gerne være CO2-neutrale og fossilfri i 2030, altså 20 år før resten af landet. Hvad er status for det arbejde? Vi har enormt travlt for at komme i mål, og derfor vil man også opleve, at der bliver taget nogle store nye skridt. Og også nogle skridt, som for nogle borgere vil blive, i hvert fald i første omgang, oplevet som ubehagelige, for at vi kan nå i mål. Og vi har også brug for, at Christiansborg virkelig træder i karakter og hjælper os, både med afgiftsstrukturer og med nogle handlemuligheder for, at vi kan få omlagt det sidste til el. Christiansborg kan gøre en masse, men hvad kan I gøre for infrastrukturen her i byen? Jamen, det vi kan gøre, og det vi også kommer til at skulle gøre mere af, det er at give noget fortrinsret til dem, der vælger at investere i en elbil. Gør det lidt mere bekvemt, at den parkeringsplads, man kan parkere på, den er lidt tættere på indgangen til supermarkedet eller til borgerservice, eller hvor det nu er, man har et ærne. At vi i det hele taget, alle de steder, hvor vi kan, lade elbilerne få et fortrin fra de fossile. Men vi kommer ikke i mål, med mindre Christiansborg også for alvor skruer op for ambitionerne på det her område. Så vi får brug for noget hjælp, også fordi det er en meget stor omlægning, der skal til. Hvad siger du til borgere, der kommer og siger, hvordan kan I være bekendt at jonglere rundt med sådan noget som klimaplaner og letbaner og sådan noget, samtidig med, at I skærer ned i kernevelfærden? Det jeg oplever for borgerne i Aarhus, det er en enormt stor bevidsthed om, at der er et ansvar på skuldrene af os alle sammen, og i særdeleshed på os som politikere til at være med til at træffe nogle af de beslutninger på vegne af fællesskabet, der skal til, for at vi kommer i mål. Og spørger du nogle af vores unge mennesker, jamen, så er de jo dybt bekymrede for det, der sker. Nogle af dem har jo ligefrem sådan noget klimaangst, og derfor er vi også nødt til at give dem nogle handlemuligheder, så vi både kan tage et ansvar personligt, når vi sorterer affald, og når vi vælger, hvad det er for en bil, vi kører i, eller om vi tager bussen, eller hvad
det er, vi gør. Og også på de store strukturelle ting, at vi der får truffet de beslutninger, der skal til, både lokalt og nationalt. Hvad med dig personligt? Du virker som om, du brænder temmelig meget for den grønne. Personligt står jeg faktisk lige midt i den der overvejelse, hvad det er for en bil, jeg skal have næste gang. Jeg tror, den jeg har, kan lige klare den lidt nu, men ikke ret meget mere. Så man må sige, at jeg har kørt den næsten helt ud, og på den måde, så er der jo sådan lidt... så har vi i hvert fald udnyttet den til det maksimale. Så jeg skal enten have en elbil, det håber jeg, at jeg kan finde den helt rigtige model, der passer til min familie og til vores brug, eller en plug-in hybrid, men helst en elbil, fordi det vil være også det, jeg tror på, er mest fremtidssikret. Det kan godt være, at i3 efterhånden har en del år på bagen, men den føles ikke forældet. Hvis man spørger os, holder designet stadig, og så vidt vi kan vurdere, er kvaliteten absolut i top. Så har du behov for en bybil? Skal du sjældent køre længere end 200 km i et stræk? Og er du lige så begejstret for designet som os, så kan BMW i3 bestemt stadig noget. En velbygget bybil, som gør dig godt kørende, grøn om hjertet og i godt humør. Skål i motorvejskaffe. Skål. Det er jo en lang og meget varm testdag til ende. Hvad tænker du? Jeg tænker faktisk, at det er den elbil indtil videre, hvor jeg har mærket den største kvalitet på en eller anden måde. Jeg synes virkelig, at jeg har haft kvalitet mellem fingrene. Ja, den virker meget velbygget. Det vil jeg give dig ret i. Jeg tror også, at BMW i3 her er sådan en bil, vi kommer til at tænke tilbage på om 20 år. Som stadig som et lækkert design-ikon. Jeg tror, den bliver sådan lidt ligesom, når vi taler Citroën DS eller den første Audi TT. De der sådan lidt specielle, men meget, meget vellykkede, veldesignede biler. Måske er det ikke helt så god en investering. Men jeg forstår, hvad du mener. Ja. Jeg giver dig ret. Jeg synes også, den er uforlignelig at se på. Og jeg sørger mig også at køre i. Den er meget, meget livlig. Det skal den have. Også nogle gange lidt for livlig måske, men sådan er det jo med små biler. Det er selvfølgelig en dyr bybil, og det er en dyr bil som bil nummer 2, men har man sådan små 400.000, som man vil smide i den topspækkede udgave, og har brug for en bil til at køre rundt inde i en by og mellem byer med, så tror jeg ikke, det er sådan en dårlig investering. Jeg synes helt klart, at det er den ultimative pendlerbil og bybil. Husk at trykke på abonner-knappen, som er et sted der. Så vanligt et eller andet sted under os. Ja. I må også rigtig gerne skrive til os, hvis I har spørgsmål eller kommentarer, ris, men gerne en masse ros selvfølgelig. info@drivegreen.tv. Pas godt på jer selv, kør forsigtigt. Kør grønt. Vi ses derude.